I mange år så jeg med det her industrielle høreværn, det kønt, ikke sandt? Finsk lydforskning har vist, at mellem 20-40% af befolkningen er lydfølsom. Så vi er faktisk ret mange derude, men det skulle man ikke tro, hvis man tager de nuværende støjniveauer ude i verden i betragtning. Mit navn er Annette K. Nielsen. Jeg har skrevet bogen Med på en lytter. Den tager udgangspunkt i min egen lydfølsomhed og interesse for lyd. Og den handler om lydenes videnskab og kunsten at lytte. Noget af det, der karakteriserer at være lydfølsom, det er, at man ikke kan holde ud, at der er musik i baggrunden. Det er ikke fordi, at man ikke kan holde musik ud, men formålet skal være at høre musik. Jeg har selv stået i lejligheder og banket op i loftet for at få ovenboen ofte forgæves til at skrue ned for musikken. Jeg undgår butikker og forretninger og den slags, hvor der er for høje lydniveauer, hvor der er helt vildt meget musik i baggrunden. Og jeg har ofte min ørepropper med, hvis jeg skal ind i en forretning, som, hvad ved jeg, Netto eller Normal eller sådan noget, hvor de spiller musik i baggrunden. For så føler jeg, at jeg har en lille smule kontrol over situationen, hvis jeg ikke kan holde det ud mere. I årvis har jeg skærmet mig fra uønsket lyde ved at bruge ørepropper og støjreducerende høreværn. Ikke så meget det her mere. Men resultatet af det faktisk er, at jeg over tid er blevet endnu mere lydfølsom.